Julen nærmer sig, og vi springer 100 år tilbage i tiden og fejrer jul i Møllebækkens købmandsgård efter de gode gammeldags juletraditioner sammen med den gamle købmand og datidens usynlige drillenissers Hej og velkommen til Møllebækkens købmandsgård ved Karlslunde. Jeg er købmanden, og i dag så vil jeg prøve at fortælle lidt historie om den gamle købmandsgård her, som er fra 1908. Hvordan fik du ideen til det her slaraffenland, var jeg lige ved at sige? Men jeg kan næsten ikke nævne en ting, der ikke er her. Nej, men hele det her, det er jo ikke noget med, at jeg har fået en idé sådan lige pludselig. Det er noget med, at hvordan er jeg opvokset? Hvordan er jeg kommet til? Og jeg er jo født på Nørrebro. Og Nørrebro, det var jo helt derude, hvor Kim Larsen også boede og gik i skole med ham. Men jeg fik realeksamen, og hvad det, så siger min far, da jeg kom hjem fra realeksamen, så siger han, hvad kunne du tænke dig at være? Så siger jeg, være? Så siger, det ved jeg sandelig ikke. Du skal være automekaniker. Skal jeg være automekaniker? Men så kom der en direktør, og så siger han til mig, at jeg tror, du har talent for at stjæle. Nå, siger jeg, talent for at stjæle. Hvad melder med det? Jeg må ikke kunne tænke mig at blive sælger. Ja, så begyndte jeg at sælge lastbiler, Mercedes-lastbiler og sådan noget. Men så på et tidspunkt, så skulle jeg lave noget andet. Og så fik jeg mig en antikforretning. Og så ville jeg lege ud til film og teater. Og så er der lige noget, jeg skal vise jer en gang, fordi det er lidt sjovt, fordi så havde vi jo noget, der hed Kok og Rasmussen rekvisitudlejning. Og her under rekvisitudlejningen, der legede jeg ud til film og teater, men de troede, at jeg kunne leve af at komme på rulleteksten. Det kunne jeg jo ikke, og det var en flad fornemmelse. Men dengang, der havde jeg det gamle kamera, og det var inde på Rådhuspladsen, det hed Kanonfotografen. Han havde denne her. Det var en sjælden ting. Den stod 3 andre steder i Danmark, eller i København var det. Og så ved siden af ham her, der stod en og solgte duefoder. Og ham der, klovnen, der solgte duefoder, han solgte sådan en pose for 10 øre. Så kom der mange folk der. De fik sig lige i sådan en pose med duefoder, og så fodrede de duerne med den ene hånd, og så tog de fat om halsen på duen, og så vred de en gang rundt, og så røg den lige ind i skjorten, og så rejste han sig op, og så gik han hjem. Så havde han duemad. Og så kunne han sikkert tælle meget af det for 10 øre. Så det var jo meget sjovt, ikke? Så det holdt jeg op med det her, fordi det synes jeg ikke var morsomt. Nej. Men hvad blev der af fotografiapparatet der? Det solgte jeg så. Det solgte jeg, fordi jeg havde ikke råd til at have alle det her arrangement med de der film og teater. Det var for dyrt. Nå. Så startede jeg, så flyttede vi så hele biksen af antikforretningen. Den flyttede jeg herned til Karlslunde nu, hvor vi bor inde i Solrød Kommune, lige på grænsen mellem Greve og Solrød. Og hvad det hedder, der skiller den med noget, der hedder Møllebækken herude. Møllebækken, den skiller sådan set afgrunden mellem Greve Kommune og Solrød Kommune. Nå, men jeg byggede så en antikforretning her, og så synes jeg, at antik, det gik ikke så godt, som det egentlig plejer at gøre. Vel? Så tænkte jeg, hvad gør vi så? Så var jeg over at se noget, der hed Bindeballe Købmandsgård. Bindeballe Købmandsgård er et flot sted over i Vejlådalen, og så tænkte jeg, nu går du hjem og laver dig en købmandsgård, fordi du har alle varerne til det, fordi jeg har gemt mange af mine specialiteter. Så jeg gik hjem og lavede Møllebækkens købmandsgård, og det er sådan set, som den ser ud i dag. Det er alt, det hænger sådan ned fra loftet her, ikke? Der er jo lidt af hvert, som det hang hos den gamle købmand i 1908, ikke? Og så kan man jo sige, altså, det var jo også lidt specialitet, fordi min gamle farmor, eller min fars mor, var jo også, havde en gammel købmand, halvvejs. Jeg kalder det en gammel købmand, men det var mest med legetøj og sådan lidt at være. Men jeg kalder det en købmand, og så lavede jeg sådan en introduktion fra Errindlev på Lolland, og så til denne her købmand, sådan en rød tråd, som man kalder det. Ikke? Og så siger man, så har vi egentlig det samme, som mine aner har. Det har vi her. Og det blev meget godt. Det er blevet simpelthen så spændende. Men vil det sige, at det var lige til at flytte ind i, og du flyttede ind, satte dine varer her, bygningerne her? Nej, vi købte nogle gamle bygninger, som hører til Korporalskroen, og det har været en gammel kostal, hestestal her, boede en, der hed Davidsen med, han havde Sjællands største kreaturhandel her. Så vi havde hestetruer, grisetruer, vi havde det faktisk det hele her. Så alt har vi gået med vores små hænder og lavet om til, som det ser ud i dag.
og folk synes selv, det ser meget godt ud. Det synes jeg nok også selv. Ikke? Det synes vi. Ja. Og så har vi så, kan man sige, fået det her op at stå, og nu har vi flere kunder, end jeg havde i antikken alene. Ikke? Så det var også godt nok. Ja. Det skal jeg jo ikke klage over. Vel? Men så en gang, så var det jo sådan, nu når mine forældre, så har jeg haft en lille datter. Og min lille datter, hun stod en gang inde i en boghandel. Vi plejer at læse højt hvert år. Og så siger min lille datter der, da hun var 5 år, så siger hun, der er ikke flere bøger. Vi har læst dem alle sammen. Julebøger, ja, juleeventyr. Så siger hun, jamen, hvordan bliver det så jul? Far. Og så kigger hun op på mig med store, betagende øjne. Siger, min skat, det skal du ikke spekulere på. Vi skriver vores egen julebog. Far, kan du det? Ja. Og så fik vi faktisk skrevet en julebog, der hedder Tognisserne på farten. Og den har jeg så udgivet på vores eget forlag, fordi det var billigere end at finde noget forlag, troede jeg. Nå, det er nu en anden side af sagen. Det er økonomien i det hele. Men vi lavede en julebog, og sådan at den så her også landet i det her lille købmandsbutik, som er lidt anderledes end alle de andre købmænd. Ikke? Og du skrev den her julehistorie, kapitel efter kapitel, og din lille datter gik over i skolen. Ja, så gik min datter, hun gik over i skolen med denne her bog, og så viste hun den til at lærerinden, og så sagde lærerinden, det var dog en hyggelig bog. Ja. Og så har hun læst den op i 25 år. Og så, så havde vi så råd til at udgive den, og så har vi så lavet den på vores eget forlag nu. Ja. Så siger jeg tak for i aften, og så må I have en rigtig god aften alle sammen. Og så ses vi igen i næste afsnit af Jul i Møllebækkens Købmandsgård.